i dag, så spiller vi Tekken med mig og... Mig. Ja, mig. Au, au, au. Og vi beklager meget, men vores sidste verden blev ødelagt, eftersom at jeg skulle downloade en ny serverfolder og alt muligt. Det er lidt top. Så jeg gætter på, at vi skal i gang med The Basics. Og hugge noget træ. Det minder mig om en historie. Au. Hvad for en historie? Dengang da jeg var timber. Nå? Jeg huggede, dengang jeg var timber, og dengang da jeg huggede træ hele dagen. Nå? Jamen så lyder det som om du er god til at hugge træ, eller hvad? Ja, jeg er rigtig god til at hugge træ. Det er bedste, jeg kan i Minecraft. Okay, jamen så kan du vel bare gøre det hele dagen, så kan jeg sidde og kigge på. Kigge på. Slut! Fed historie. Ja, tak. Forresten, vi spawnede rimelig højt, så måske kunne vi rent faktisk udnytte at bygge nogle, hvad hedder det, ventilatorer. Hvad nu det hedder, de der halløjsager. Ventilator? De der halløjsager. De der... Ja, vindmøller. Ja, vindmøller, det er dem, de hedder. De der Vestas ting, der. Hey, skal vi så ikke lave Vestas by Minecraft? Nej, det gider jeg ikke. Så bliver det bare stolt af Kina. Kina. Min lillebror bor i Kina. Nå da. Det er da ikke helt rigtigt, er det? Jo, hvis du ser ham, så kan du se et billede af hende mere. I Kina er de ikke mere. På en måde. Nej. Hey. Okay. Jeg har fået en del træ. Hvad med dig? Lemmehund. Du må ikke dræbe de der får. Lemmehund. Det må de vel gerne. De skal bruge en seng. Lemmehund. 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 Det er de jagter den der nu. Lemmehund. Nej, det er fordi, jeg jagter dig. Lemmehund. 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 Ups. Jeg prøver at hjælpe dig. Jeg prøvede. Ja, sapling. Hvad er du? Nå. Hold on. Ikke face, nå. Okay, lad os finde et sted, der vi kunne eventuelt bygge en mine eller et eller andet. Eller en hule, hvis vi er heldige. Jeg tror, det er nu på det der skatning i de danse. Der er ret mange ulve. Ja, jeg håber ikke, vi kommer til at slå dem. Nej, så får du et problem. For jeg holder bare heroppe i trætoppene. Kan du se en hule? Jeg gætter på lidt nej. Jeg er bedre til parkour end dig her. Nej. Det lader til, at vi får sådan en ret cave-tom verden. Bare der. Jeg er bedre til det her end dig. Nej. Nå. Screw this. Måske er noget inde i junglen. Hey, jeg har fundet en rubbertræ. Lad os bo her så. Det er sådan set også et pænt sted. Der er sådan... Og prøv at se. Jeg har 4 æg. Ja. Bare lad mig slå på de ulve der, så burde vi være ok. Skal jeg begynde at bygge os et hus? Ja. Et lille arbejdshus. Det minder mig ikke om min historie. Okay. Ja, hvad? Ja. Der var engang der kom ind ad døren. Så vil hen fisk. Det er slag. Ulv, kan du ikke dræbe nogle tingester for mig? Nogle kyllinger hedder de. Kom her, kylling! Nej, nu begynder det at blive nathavlen. Hvad gør vi? Vi tager en fisk og slår ulven i hovedet. En ulv? Er det en god idé? Måske skulle få anskaffet en kat, og så få den til at jage alle creeper væk.
Vi får lige et flat tag fra nu af. Lige sådan... Jeg har lige sige Jeppe. Nej, jeg hørte et eller andet brække nogle ben. Au. Du faldt ned. Jeg fik XP. Og det er helt nat. Har du nogle guldhug noget træ? Det er de hurtigt, det blev nat, synes jeg. Ja. Du hugge træ. Jeg siger noget på min iPod. Det er fint havlen der, tror jeg. 3 stykker. Hej. Jeg skal bare lige ned og mine noget cobblestone. Jeg synes godt, at vi starter lidt sent. Time to mine. Og vi skal lige få lavet os noget charcoal, så vi kan få lavet os nogle torches. Charcoal. Måske bliver det her vores svinehus. Au. Jeg gør zombie og sådan noget, men det kan også være, hvad jeg får overfladerne. Okay, jeg har fundet sten. Jeg er så glad. Og marble, så er der en hule. Jeg kan også edderkopper. I don't like spiders. Så lidt different. Point. Dead points. An apple. Nu kan jeg se dirt igen. Jord. Ja, der er en hule her. Hulehavlen. Jeg begynder lige med lige noget stone. Du kan lige... ja. Du kan ikke gøre så meget. Ja, du kan bare... Jeg kan også godt... Undskyld. Undskyld. Jeg kan også godt have en pickaxe. Du skal nok få en stenpickaxe. Begynder sådan lige lidt mere. Jeg vil have noget. Hey, prøv lige at sige noget igen. Jeg vil have noget. Jeg vil mobbe med det. Jeg har så sten. Nå. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at kaste? Jeg kan ikke finde ud af at kaste. Og jeg kan ikke finde ud af at kaste. Yeah, vi har noget lys nu. Jeg kan ikke finde ud af at kaste. Sådan. Jeg har også nogle æg. Charcoal. Charcoal. Ja. Har vi. Okay. Nu får jeg lige nogle torches, så skal jeg lige prøve, om du kan placere nogen dernede. Så lige ind op i huset her. Jeg mente nu ikke, du skulle hoppe dernede, men okay. Jeg kan. Jeg dør. Jeg sagde, jeg var. Ej. Der er en af os, der får et sværd. Okay. Fordi jeg ikke nok cobblestone til 2. Okay, jeg kommer med nogle pickaxes og noget... lidt lys. Ja, okay. Kom, se ned igen. Okay, se noget kul. Og en masse iron. Okay, kom til en pickaxe. Og nogle torches. Vi har desværre ikke noget mad. Men jeg kan gå op og lave noget. Okay. Nej, fedt top. Det minder mig om en sang, alle kan godt lide, når jeg synger. Nej, ingen kan lide mig synge. Ja, hvorfor er det der at komme efter mig? Jeg ved ikke, det er fordi du er så tiltrækkende eller et eller andet stil. Jeg er tiltrækkende. Det var gas. Hvad skal det? Jamen, jeg har 2 liv tilbage. Jeg har et sværd. Hurra! Nu har jeg et kødben. Men jeg gider ikke have en hund, for de står altid i vejen. Ja, mere metal. Så når jeg sagde, at der var masser af metal, så var der ikke så meget metal igen, eller har du bare allerede stjålet det hele?
Det er en dyb hul der, det tyder godt det her. Okay. Du vil ikke stå i chatten. Det køber. Jeg tror mig bag ved mig. Creepling. Creepling. Jeg kan ikke lide Hvis du går op i hushavnen og er noget mad, så kan du få regenereret noget. Ja, jeg har også kun et nyt tilbage. Zombie! Gå væk! Gå væk! Gå væk! Du går ind til mig, hvis du kun har et halvt liv tilbage. Jeg gør noget. Så en af det kun har et liv, så synes jeg, du klarer det rimelig godt. Tak. Vi husker selvfølgelig, at min hel masse går ikke også? Jeg har ikke set, der kommer endnu. Okay. Så er der rigtigt eller hvad? Okay, nu kan jeg også lave mig et sværd. Prosit. Hvorfor gider den ikke? Hvad skete der der? Jeg ved det ikke, om det kan være sådan en Yeah. Det er altid godt. Jeg bliver nødt til at være helt alene inde med 60 frames per second. Ja, jeg kører også med 60 frames per second. Ja. Du kører ikke med texture og du kører like serveren samtidig. Jo, jeg kører med texture pack. Nå. Du kører stadig ikke en server. Jeg kører min single player. Det tæller ikke. Selvom den kan åbnes til lagen. Eller kan den lige tække? Nej, det mener jeg ikke. Det tror jeg ikke. Ja, det er så med skræmt mig. Okay. Ja, hvad? Jup. Jeg har lyst til kage. Hvad? Jeg har lyst til kage. Har du lyst til kage? Kage. Zombie. Det er sådan en kage sammen. Nej, det er ikke nødvendigt. Nej, jeg vil ikke lave en hoe. Nej, jeg vil ikke lave en hoe. Nej, jeg vil ikke lave nogen hoe. Er du en hoe? Nej. Okay. Jeg lyser lige området lidt op, så vi sådan kan stå minus steder, uden at, sådan at være bange for, at der kommer et eller andet op bag ved os. Jeg kunne også godt bruge noget mad. Har du noget mad deroppe, jeg kan få? Nej. Så du åd bare det hele selv? Nå. Så du åd bare det hele selv? Jeg har noget rødkød til dig. Okay. Jeg tror lige, jeg venter lidt, før jeg spiser det. Ja, men så er det altså. Det er rart at spille sikkert igen. Ja. Hvor er du henne? Det ved jeg ikke, min er kul et eller andet sted. Jeg står her og laver farm. Ja. Jeg mener, jeg laver en farm, Jeppe. Okay. Fordi jeg lavede på. Jeg vil komme ned og gøre noget nyttigt, som for eksempel at mine lidt. Jeg lavede en farm med min å. Jeg er ligeglad. Ja, nu skal der plantes nogle seeds. Jeg har ikke nogen seeds. Jeg mener, der var et eller andet meget vigtigt, jeg skulle fortælle om den næste opdatering, men nu har jeg glemt det. Der er kartofler. Ja, det er det også. Men det er ikke lige det. Altså, jeg er ikke lige den gyldne farmer, så Hvorfor skulle man også være en gylden farmer for at farme kartofler? det ved jeg heller ikke, Jeppe. Skulle vi mine noget marble, så vi kunne lave noget ud af det? Eller er det lige meget? Jeppe? Ja.
Jeg har ikke lavet en farm deroppe. Okay. Bare der kommer bare sådan en farm ting overalt. Ja, hvad? Men du bare lige... Du mener lige en stenpickaxe færdig, ikke også? Og du kan se, den er brugt op. Ja. Jeg har kun brugt... en kvart. Nej, lidt under en kvart på... af sin durability. Ability. Ja, hvad? Ja. Ved du, hvad man skal gøre, hvis vi bliver rigtig rige? Hvad? Lav lidt med at håbe. Nej, lige nederen. Hvis du rammer her, farmer du bare sådan et fedt område. Hey, der er vokset græs på vores trappe. Yeah! Og så sådan alt andet, det er bare lavet om til klamt dirt. Ja, en anden ser over. Vores græs spiger. Ja, jeg har lige fået en fra... Vores fine spiger. Hey, har du et marble, Havlund? Ja, det. Jeg har 8. Giv mig et. Jeg kan ikke bare give dig 8. Så giv mig 8. Yeah! Jeg hader marble. Ja. Tak. Og hvor skulle du lige bruge 1? Fordi så kunne jeg lave 64 marble bricks. Okay. Ja, hvad? Ja. Og jeg får et marble brick. Og nu begynder jeg at stonke. Au. Må jeg få noget af det rotten flesh, du snakker om? Ah. Hey, det kan man faktisk... det kan man sygt om. Jamen, det er da vist nok første afsnit af den her tech-episode, og jeg skal nok passe på den her map rigtig, rigtig godt, så den ikke forsvinder ligesom den sidste. Kom her ned til vandet, Jeppe, så skal vi rigtig lade game party her ned til vandet. Okay. Og der. Vi slutter den af. En lille poolparty her. Ja, lige både lige en jacuzzi. Ja, Vi ses. det. Og husk nu at like og del den her video på Facebook eller Twitter. Det vil i hvert fald hjælpe os en hel del. Yeah. Men vi ses.